Hej så folkens, og velkommen til en ny Prison episode Vi er i episode 29, håber jeg Ellers så er det mærkeligt, og jeg ikke havde Men øh, jeg håber i hvert fald, at vi er i episode 29 Men øh, ja Grunden til, at der, der kommer en del Prison videoer lige i øjeblikket Det er fordi, at jeg virkelig nyder at spille herinde Jeg har det virkelig sjovt med at spille inde på, Minecraft, øh, på Minecraft, Og jeg synes i hvert fald, at det er hyggeligt Og der kommer ikke særlig meget single let's play lige i øjeblikket og det er fordi, jeg egentlig ikke rigtig har... Jeg, jeg føler ikke lige for at optage og spille single let's play i øjeblikket. Bare roligt, det kommer igen. Følelsen af øh, at spille uh, single player og, og glæden ved det, det, det kommer igen. Det skal jeg nok love. Men lige nu, så, øh, så optager jeg, hvad jeg har lyst til. Og, øh, og den her single let's play, den, den er ikke på pause, vil jeg sige. Men, øh, men episoderne, de kommer, når de kommer. Så meget kan jeg sige. Så, øh, så ja, der kan gå en uge, der kan gå en måned. Men... Øh, i hvert fald, så, så spiller jeg i hvert fald det, jeg har lyst til. Og lige nu er det Prison. Og øh, så er der også nogen, der har spurgt mig, hvornår min, øh, min nye serie inden for Freakable, den kommer. Og den kommer meget snart. Jeg, jeg har heller ikke nogen dato for det, og jeg har ikke noget tidspunkt. Der kan gå en uge, der kan gå en måned. Nok ikke en måned. Den kommer snart. Det, det kan jeg godt love. Men i hvert fald, så, så må jeg lige have tålmodighed. Jeg skal lige, lige i gang. Øh, og så har jeg en masse... Øh, projekter med skolen og fremlæggelser, aflevering og så, videre. så jeg har meget travlt, øh, og derfor så synes jeg, at øh, jeg egentlig bare øh, i stedet for at stresse med, sådan, med at øh, jeg skal variere hvilke episoder der kommer og hvilke serier der kommer op sådan så tænker jeg egentlig bare, at jeg, jeg optager det jeg har lyst til og det er som sagt Minecraft Prison lige i øjeblikket så, så derfor så er det det jeg optager, og jeg håber at I nyder det Jeg håber, eller ikke at I nyder at de andre er væk, men at I, at I har det godt med at øh, at øh, der kommer flere prison videoer, og, og det er det, vi optager lige i øjeblikket. Det håber jeg, at I har det fint med. Men i hvert fald, i hvert fald, i hvert fald i den her episode, så, øh, så skal vi have skaffet nogle flere penge. Vi har ikke særlig mange penge, og øh, ja det kan I se ude i højre side. Og jeg har skaffet en lille smule brød. Jeg har høstet øh, en lille smule. Jeg, jeg tror, at den er klar til at høste igen. Uh, og så har jeg fået doneret en masse ting. Som sagt, så havde jeg fået doneret... Uh, det må være en mad. Ja, yeah. jeg havde fået doneret et golden apple i sidste episode. Og det synes jeg er nice. Men uh, nu tænker jeg altså lige det at vi skal kigge i dem her. Fordi det er endnu en gang... En dags tid siden Måske to dage siden Jeg har kigget i min kister Jeg synes det er en lille smule sjovt Det der med at man ligesom Kigger i kisterne Og så uh, og så venter et par dage, og så bum, kigger man, og så får man bare en kæmpe overraskelse. Det synes jeg er rigtig sjovt. Men i hvert fald, vi skal ikke vente længere. Lad os kigge. What? No way. Hvordan... Hvordan har folk fået fat i det her? Nå, det må vel være for fiske. What? Åh, det er jo mega OP. Holy moly, der er ikke noget navn på, hvem der har givet mig. Det er der ikke. Og her, der er navn. Til Julius for thh 03 Nice. Med de her buer, holy moly Og 15 brød, lækkert Og emmeraler Okay Ej, hvor er det nice, tør vi kigge i den næste Der er ikke mere her, som lige Altså der er selvfølgelig tools, der er noget jord, der er noget Det der, det kan vi også tage Øj, ja, ja tak, vi har nemlig ikke særlig meget En, en bøf Mere, det, det er dejligt, det er rigtig dejligt Øhm Ellers er der noget mad, lidt af hvert Ej, hvor er det nice Okay, hvad har vi her? Det ser ud til, at øh, der, der ikke er kommet herop. Nej, nej Okay Så her der har vi til Og der er noget mere weed Ej, hvor lækkert En masse tools igen Det er sjovt Folk, de, de elsker bare at donere tools Det er da også dejligt nok Jeg elsker tools Jeg elsker at smide dem ud <laughs> Men ja øh, Det er da super nice, dem her Vi har ikke rigtig nogen pile Kan man crafte nogen pile? Det tror jeg ikke Men der, åh, hvis man fik en infinity Det kunne være ret op Vi lægger dem hernede i højre hjørne Wow Det havde jeg ikke lige Lige set komme Det her det kan vi lave om Kan vi ikke lige det Boom Hvor har jeg mit lyd egentlig Okay den er helt oppe Jeg synes bare ikke jeg kan høre så meget Jeg ved det ikke Nå Okay så vi har en masse brød Eller ikke en masse Vi har lidt Det her det skal herind Så kan jeg sortere resten lidt senere Så der Meget smukt øhm, så sorterer jeg resten lidt senere Men i hvert fald, vi skal op og have høstet vores farm den skulle meget gerne være færdig Og så har jeg fundet ud af herovre Den her, den gider jeg ikke vokse Og jeg har sat lamper der, der, der og der Og jeg har sat lamper herunder Der er sea Men det er præcis den her Lige her i midten Den gider jeg ikke vokse Det er da mega irriterende Så jeg ved ikke lige hvad jeg gør Herover der gider den godt at vokse Men det er måske fordi der er en lampe deroppe jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke Minecraft nogle gange. Den, den, den kan bare ikke lide den her blok. Ellers så resten af farmen, den er helt fin. Øhm, bare ikke lige den her blok. Det, det er da også okay. Der skal der også være noget, der skiller den lidt ud. Noget, der er lidt anderledes en gang imellem. Men i hvert fald, den her, den skal vi have høstet. Og øh, det kommer måske nok til at tage lidt tid. Vi skal også have plantet igen. Så øh, vi klipper lige hurtigt, og så prøver vi at og finde den nye bælg. Eh, ikke den nye. det nye. Det black market, som der er her i B. Vi skal prøve at lede efter det, fordi jeg tror altså ikke, det er det samme sted som, som det i see. Men i hvert fald, den her farm, den skal høstes, og så ser vi på det lige om lidt. Okay, så vi har to stags brød, og øh, vi skal... Okay, er det en der er sød? Det håber jeg da. Åh oh, ja ja, det der er lækker nok. Super. Så, øh, så må vi se, løber han efter os? Jamen han ser ikke ud til at have noget. I hvert fald, så, øh, så skal vi ned til det, til det der black market der. Er. Og jeg ved ikke om det er det samme sted, men vi prøver lige hurtigt at løbe over og tjekke. Øh, om der er noget derovre. Øh, fordi jeg har nemlig ikke rigtig været her før. Altså jo, jeg havde prøvet, hvor jeg spillede lidt på noget livestream eller noget, men det var kun da jeg byggede min celle. Øh, men jeg har ikke rigtig været rundt og kigge så meget. Så nu må jeg lige se, der er en, der camper. Bag. Ja, ja, det er godt du. Værsgo, du kan også få lige sådan en. Så trader vi lige, det er super godt. Ja, ja. Ja, ja. Der kommer en der. Åh, oh, nej. Okay, okay, okay. Så, så der var ikke noget der, vel? Nej, nu tør jeg ikke. Oh, god. Hold Uh. Er det det her? Plagtmarked. Det kan ikke slå mig hernede, vel? Kan det det? Ikke slå, ikke slå. Okay. Jeg er meget, meget bange for dem her. Men de virker... Ja, ja, team. Ja, ja. What? Okay. Okay, der ingen. Så, så. Ja, ja, jeg ved godt, I er meget rige, men... Ja, tusind tak. Tusind tak. Ja, vi er, vi er team. Øhm, uh, det må vel være her. Oj, der kan man... No. Er det 2.500 hver? Ej, hvor cool. Nå. No. Øh, uh, wow. Okay, så en What? Hvad er vi oppe på? Er vi bare oppe på 53.000? 54.000? Vi er oppe på 54.000, guys 54.000 Vi skal altså op på 1.500.000 million. Ja, ja, nu tror jeg, vi har timet nok, ikke? Uh, hvad med ham her? Clanky? Det tør jeg altså ikke, jeg har fuld diamond gear ja, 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 ja Ja, er du med? Du er med, super Så, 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 så Så løber vi bare Hur, hur. Ja, ja, det er super Okay, okay, jeg tror, øh... Uh, ja, du er også team med mig, det er rigtig godt Super duper. Folk er jo bare meget flinke, det, det er rigtig særligt Men vi har altså tjent to diamonds når vi skal ovenpå Nu skal jeg lige finde rundt uh. <laughs> Okay Så det var faktisk ikke så svært at finde Det var det var bare lige over i hjørnet Fra hvor, hvor det gamle black market var uh, Jeg troede bare lige, at jeg var ved at blive trængt op i en krog Åh <laughs> oh, Okay, det var lidt nervepirrende Med de der de tre... Tre diamond dudes, der bare lige løber rundt efter mig uh, Okay, vi fik to diamonds Det... Det er der lidt til samlingen Det, det er da dejligt nok uh, Og så nogle æbler, fik vi faktisk også Fair nok Men i hvert fald Vi er oppe på 54.000 Jeg tror, at uh, vi skal ned og mine Og Ja uh, yeah. Det skal da nok blive rigtig hyggeligt Og så kan vi tjene lidt penge på det også Vi er level 16, jeg ved ikke lige hvad vi kan bruge det til Vi kan ikke en tror jeg Nej, det kan vi ikke, fordi vi kan ikke lave den samme tab. Nej, vi har ikke obsidian. Man, man har nemlig diamonds jo, vi har en bog. Nej, det har vi ikke. Jo jo, fordi vi har papir for papir, øh, den der sugarcane farm. Så vi kan godt lave bøger, men vi har, altså, vi har ikke noget obsidian. Så vi kan jo lave bøger diamonds, men ikke noget obsidian. Okay, okay. Øh, vi har også bøger her. Kommer jeg lige tanker. Men øh, vi skal ned ad min. og øh, Ja, det tror jeg, jeg gør de næste 20 minutters tid eller sådan noget. Og så, så tjener vi lidt penge på det. Og så kan farmen stå. Okay, det var bare mig. <laughs> og så kan farmen lige stå og lidt. Den er rigtig fin, den her farm. Ej, der er allerede en, der er groet her. Ej, jeg venter til, jeg venter til det hele. Det er. You know. Groet op. <laughs> det, det er bare min betegnelse, at jeg groet op. Det er bare super. Vi løber ned af mig, tænker jeg. Um, så ja, det, det, er planen. Okay, så der var faktisk nogen på min sidste video, som kommenterede, hvordan det var, man fik sådan et her pet her. Så man valgte, eller det man skulle gøre, det er at skrive pet. Og så skulle man skrive, hvad for en pet man gerne vil have. Uh, så hvis vi nu gerne vil have en gris. Eller nu skal de tænke mig hvad vi gerne vil have. Jeg vil faktisk gerne have en ko. Så skal man skrive cow. Og så skal man skrive navnet, tror jeg. Skal man ikke det? Så siger vi bare, vi det? Ja, det virker. Okay, cow pit. Hvad kan man så med den? Hat pit. Baby. No. Okay. Close. Jeg skal ride på den også. ja, ja. Åh, oh, den løber hurtigt, mand. Det er bare... nice. Ja, ja. Det er flot. Se, er jeg ikke sej? Jeg synes, jeg er sej. Jeg synes, det her det er mega sejt. At ja, man kan det her. Det er mega hyggeligt, man kan også, kan vi ikke lige trykke på den? Nej, okay, hvorfor kan vi ikke trykke på den? Nå, no. hvis vi nu, ja, sådan der, okay, så kan vi nemlig tage den på som en hat, det er måske ikke så sjovt, hvis den er et baby, sådan der, så løber vi bare rundt med en ko på hovedet, <laughs> det bliver nok lige nødt til at have den navn, øh, uh, pet name, og så, øh, uh, okay, Okay, nu ved jeg selvfølgelig ikke om hvor mange der har set med på min kanal lige siden jeg, jeg var virkelig lille og, øh, og ikke rigtig havde så mange der fulgte mig. Men i hvert fald, jeg havde en meget, meget, meget gammel single let's Play. Og det er ikke den jeg har nu. Det er ikke den. Men jeg havde en meget, meget gammel en. Og, øh, og den har jeg ikke på min kanal mere. Men øh, den, der kan jeg huske, der havde jeg en ko, og den hed Konrad. Så derfor kalder vi de den her for Conrad. Det, det synes jeg, det kan vi godt tillade os. Så nu har vi en ko, og den hedder Conrad. Og øh, den vil vi ikke have på hovedet med. Den kan følge efter sådan der. Og det må gerne være en baby. Sådan, det er hyggeligt. Det er rigtig hygge. Så nu har vi en ko, der hedder Conrad. Øhm, ja, det er super. Men vi skal i gang med at mine. Og det, det er nok lidt kedeligt at kigge på øh, for ja i længden, og det er også rigtig nederen, at de her de løber rundt i mig, så jeg bliver nødt til at gå i vanis, så forsvinder min ko også. Nej, det gør den så ikke. Det er bare en usynlig ko, der løber efter mig. Okay, vi er Vi bliver lige hurtigt nødt til at sige pet øh, remove. Og så kan vi altid... Øh, øh, så blev den reset. Så kan vi altid sætte den ind og, øh, og en ny ko, hvis der. er. Øh, så ja, det øh, det er jo nice, at vi kan få kæledyr. Men i hvert fald, vi skal mine nu. Og vi skal tjene nogle penge, og vi bliver nødt til at gøre det i vanish, så folk de ikke hopper, hopper rundt i hovedet på mig. Så, øh, så ja, vi ses om lidt, når jeg har fået minet en lille smule. Okay, så vi har minet rimelig meget. Jeg havde jo tre pickaxes før, nu har jeg en halv. Øh, og hvor meget har vi fået? Jeg er stadig i vanish, by the way. Jeg har fået næsten 6 stacks cobblestone. Og så har vi øh, en masse iron, og så har vi fået en emerald. Så vi fik næsten lige starten Men øh, hvad kan vi sælge alt det her for? Okay, vi har 54.000 Det er vi enige om og Så prøver jeg lige at sælge alt først Det får vi faktisk okay meget for I forhold til det bare cobblestone Lad os nu lige prøve at sælge det hele Får man egentlig mere, hvis man nu brænder det her Øhm Nej, vent, vi har ikke noget kul, har vi? Det kan jeg ikke huske Nu sælger vi det, så må vi se Bum Og dem her og en emerald er jo vild Og oh, den er jo nice Sådan der Så vi havde Okay vi har tjent 8.000 på det der Lækkert Det er faktisk rigtig dejligt Jeg kan lige hurtigt ud af vanish Sådan der uh, Så løber vi nemlig op til vores celle Eller vent lige lidt For vi har jo faktisk ikke brugt vores keys uh, For i dag Eller vores ikke keys uh, Vores um, kits hedder de Dem her med, med nøglerne som vi så kan bruge herover. Så skal vi ikke lige hurtigt sige kit. Og så har vi kit ultra og kit kriminel og kit mester. Og nice. Det er dem. Det er de fire vi har. Øh, dem her, det er ikke lige fordi jeg egentlig har lyst til at have dem. Samme øksen øh, Nå no, okay. Sådan der. Det her det kan vi godt gemme 6 diamanter, det er altid dejligt. Starter ud med guld, så kommer diamant, så kommer emerald. Er vi klar til en af de vildeste drops? Det er lidt ærgerligt, at der ikke er noget, der hedder jackpot egentlig. Det kunne være vildt hyggeligt, hvis der lige var sådan, sådan 0,25% chance for at få et eller noget vildt sindssygt. Men øh, de arbejder i hvert fald på det her. Det har de også skrevet ind på deres forum. Øh, de her øh, crates her, sådan, så man også skal købe, øh, købe de her nøgler her. Så øh, det arbejder jeg de på. Jeg, jeg glæder mig til at se, hvordan det kommer til at se ud. Men nu fyrer vi dem her af. Det første vi starter med, det er guld. Og vi får 3. Jeg vil rigtig gerne, som sagt, det bedste i den her, det er bare iron. Det er egentlig ikke rigtig fordi, at, øh, at vi har så meget brug for det. Men, øh, men vi har egentlig... Okay, der fik vi iron. Og så er lige en iron igen, kom. Nå okay, det var godt Men vi vil selvfølgelig hellere have iron, end vi vil have alt det her mærkelige noget, som vi egentlig ikke rigtig kan bruge til så meget. Men ja, diamonds, let's go! kan okay, vi fik en lapisblock. Det er også helt fint. Vi kan nogle gange godt lide Dabby's Lige så meget som vi kan lide Cobblestone. Okay, Iron, mean, det er meget godt. Okay, dem her. Vi bliver nødt til at have nogle diamonds i dem her. Fordi at se. man kan få fire diamonds bare i en. Kom nu. Bare diamonds. Bare en gang i det mindste. Ja, ja, ja. Der kom den. Super. Kan vi få en mere? Hvis vi er heldige, kunne vi... Kom så. What? Vi fik en mere Oj, oh, sorry <laughs> Sådan der What? Vi fik mange egentlig uh, Vi fik 8 diamonds for den der Og så havde vi 6 i forvejen Så vi har fået 14 diamonds Bare lige af Og øh, være hernede Ej, hvor cool 14 diamonds på en dag For at have de her ranks her Det er da lækkert nok Okay, nu skal ham der ikke angribe os det, Han har ikke rigtig noget at slå os med egentlig Hvad er det nu det her der? Det er donation crates Hvad kan man få i dem? Wow Hvad koster det? Oh. Åh, oh, kommer senere, okay, og jern Okay, så man kan faktisk få armor Det er rimelig europæisk Og man kan også få kul Og brød Ej, hvor cool Nice Okay, det må vi lige spørge træerne, om vi ikke kan prøve en dag Hehe, <går> det kunne være hyggeligt Men øh, i hvert fald, jeg bor Jeg bor ovenpå Jeg glemmer det hver gang, fordi i C, der boede jeg nedenunder Og træerne, de boede ovenpå Men i B, der bor jeg ovenpå, og de bor nedenunder Så, så det er lidt forvirrende men i hvert fald, så, så har vi i hvert fald fået en masse ting her nu. Og det er jo rigtig lækkert. Skal vi lige se, hvis vi nu lige lægger dem ind i kisterne. Bum. Ej, hvor dejligt. Masser af cobblestone Og jord, hvor er det nu, vi gemmer det? Nu skal jeg til at tænke mig om, jo. Er det ikke her? Nej, det er bare træ. Åh oh, nej, åh oh, nej, åh oh, nej. Øh... Hmm. Det den, den var den, var straks værre. Kan vi ikke bare gemme det her Hvis vi nu lige øh... Så nu bare lige gør sådan der Og så sådan her det, det tror jeg er fint Iron kommer herind Sammen med den der Sådan der Og dem her De kommer her Ej hvor er det lækker vi har så mange nu Ej hvor er det dejligt øh, Tools kommer derop og, Eller hvad hedder det og Dem her de kan også godt lige komme herind Sådan der og Dem her ja ja vi fyre bare så, hov Vi <laughs> fyre bare, hov Så der øhm, Mad, der Og læder Der, super Super duper Så øh, ja, hvad laver de, åh oh, nej Er det What har han enchantet Har han nakket en vagt ham der Ja jeg ved godt du er der Har han nakket en Ej, hvor cool Nej, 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 nej Nej, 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 nej Så jeg ja, rolig nu Super Vi redder ham lige Ej, men det, det, det er sgu da rimelig sindssygt Nu er han gået Jeg, jeg nåede ikke rigtig at se, hvad hans navn var Dræber han for snow? <laughs> Ej, hvor nice Så får vi lige vagtgear Haha <laughs> GG Well, øhm um... Okay, vi, vi må lige gemme det her en Sådan der Cool uh, Og sådan der Og det her det kan vi Det kan vi ikke rigtig bruge til noget Whatever Sådan der uh, Men ja Ej var nice Men jeg, jeg ved ikke Fordi jeg kan huske noget med At trierne de har skrevet ind på forumet Noget med at vagtgear Det var Hvis man havde vagtgear Så var det kun fordi at det var, altså at man havde fået det ved hjælp af at en vagt havde abuset og øh, det måtte de jo ikke, så bliver de bandet. Og hvis man havde noget af det her vagtgear her, så fik man det fjernet fra, fra ens kister. Så jeg må lige hurtigt lige tjekke det igennem, fordi jeg er lidt i tvivl. Det er derfor, jeg er lidt skeptisk og lidt, sådan, lidt tøvende med det, med at jeg lige har fået noget vagtgear. Altså selvfølgelig så er det mega cool og så videre, men, men jeg tror bare ikke, det, det sådan er, er noget, man må. Sådan, altså, jeg ved, altså, ikke i ikke ligesom, øh, ikke ligesom brød, at man ikke må, altså at det er ulovligt. Men jeg tror ikke, at det, det er tilladt på serveren overhovedet, at, at have vagtgear. Så det må jeg lige hurtigt have tjekket op på. Øhm, det må jeg heller lige gøre nu. Okay, så ja, vagtgear, det er faktisk ikke tilladt på, på serveren. Så man skal jo åbenbart smide væk. Øh, ned i skraldespanden eller sådan noget, jeg ved det ikke lige. Øh, det skal i hvert fald bare fjernes. Øh, men øh, Ja, vi er crime ratters, så vi beholder det. <laughs> Ej, jeg må godt, jeg må godt, det er bare mig, det er bare mig, det er ikke fordi jeg snyder nogens, nogensinde, og det er slet ikke fordi jeg kunne finde på at, at sætte en hemmelig kiste og, og gemme det for trierne, når de laver rensagning, og tjekker alle cellerne igennem, om de har noget vagtgear, det kunne jeg slet ikke finde på, på nogen måde, aldrig, aldrig kunne jeg finde på det, ej, <laughs> i hvert fald så, øh, ja, jeg ved ikke lige hvad vi gør med det, jeg har i hvert fald ikke tænkt mig at smide det væk lige nu, jeg må lige have snakket med trierne om det, om hvad de har tænkt sig, men øh, men ja, en anden god nyhed, hvis, øh, hvis I er lidt triste over, at man ikke må have vagtgear, så er det jo åbenbart noget, som der snart bliver, bliver lovligt Eller sådan, at øh, man, hvis man nakker en vagt, noget, så, bliver, så bliver noget af gearet droppet, og så kan man løbe rundt med det Men øh, måden man får det på nu, det er ved, at en vagt er i combat, og han så logger ud, og dermed dropper alle sine ting, og så kan man så samle det op Så det er lidt abuse og hvis man ser en vagt gøre det, så skal man melde det til trierne, og så bliver han bandet permanent. Så, så ja, sådan er det. Men øh, jeg tror altså, at den her video, den er ved at være slut. Så jeg vil mange, ja, ikke mange gerne. Jeg vil meget gerne sige tusind tak, fordi at netop du har set med på min video. Og hvis du er nået hele vejen hertil, så tusind tak Ekstra mange gange tak For at du har set hele min video igennem det, det, bringer sgu et smil frem på læben Det gør det Så tusind tak for at du, du sagde med lige nu det, det, betyder rigtig meget for mig Og så må du meget gerne huske at smide like Nu, nu hvor du har set så langt Det, det, det hjælper mig ikke Eller det, jo det gør det Det hjælper mig på en måde Jeg ved egentlig ikke Hvorfor, hvorfor er det egentlig at man beder om likes Altså likes det er selvfølgelig nice Men det har aldrig nogensinde hjulpet noget Men altså i må smide et like, hvis I har lyst. Det, det, jeg har ikke rigtig lyst til at sige at man skal smide en like Fordi det gør ikke så meget egentlig for mig Og det betyder ikke så meget Men altså I gør det hvis I har lyst Og, og jeg har det helt fint med hvis I, I bare ser mine videoer Det er det der, der betyder noget Og det er det som der gør mig glad At I kommenterer, at folk er glade i kommentarerne og I ser mine videoer Og at I ja, at I hygger jer med det at, Altså at jeg bringer glæde til jer Det er det, det der gør mig glad Så øh, tusind tak fordi at du har set min video Du gør hvad du vil med de likes der det, øh, det bestemmer du helt selv Og så vil jeg gerne sige tak fordi at du har set med på min video Ha det godt så vi ses igen Hej hej